Må jeg se? Okay. Vi kigger på the real stuff her. Så. Nu er jeg 4 ikke mere, så... Nej, der var en skal der. Ja, vi skal jo lidt, men der får skallen på i kassen. Og ned, der er en skal! Hej. Hej. Skal vi have 4 æg mere i? Ja, selvfølgelig skal vi. Kim æg. Det er lidt sjovt. Og kom noget salt og peber i, det er der ikke noget. Det kan man godt. Ja, det kan man gøre. Han har sådan nogle... Ja, men det er sgu godt. Ikke til. Nej, 4 æg er det. Nu starter det. Lad det gøre udhænder. Det var første 1300 gram bacon, der forsvandt der. Og jeg prøvede i ovnen. Nej, det gør jeg ikke. Sorry. Jeg kan bare ikke lade være med at lyve. Vi kan også binde en masse bacon efter hinanden. Stege det. Du er ikke så sat mig sådan. Der sad vi jo. Bacon skal saltes. Og der er ikke skal juice. Kører vi den. Niklas. Men om hvad? Så er der gris. Så er der gris. Så er det gris. Skal lige have et par minutter ind igen over. Ja, giv den. Sætte slatten ud. Den er ikke rigtig solbrændt på den anden side. Nej, jeg skal ikke. Ja, jeg skal også ud der. Hvad med noget håndskål? Altså, har vi en skål? Øj, tag en... Altid. Hvad er det for bitch hens? Er det ikke det, man laver? Jamen altså... Er det ikke i bad? Gik for her. What? Så kæft, jeg er træt. Dufter bacon. Sjovt nok. Bacon. Hvorfor er du tager fingrene i, Niklas? Ja, Simon har der en trøje på. The cake is alive. The bacon cake is alive. The bacon cake will not be alive. Jeg glæder mig til at se, hvordan det kommer til, eller smage, hvordan det kommer til at være. Jeg glæder mig til at smage, hvordan det kommer til at se ud. Præcis. Hvor nasty, man. Vi er jo ikke kommet på det virker dans. nasty, men helt seriøst, det smager så nice. Ja. Det er virkelig alt det gode fra alle tre sider. Jamen det... Hvordan kan man beskrive det sådan, du tager et stykke bacon, selvfølgelig, der er bacon-smag hele vejen igennem. Så først er det sødt, og så lige til sidst, så kommer det sådan lidt spice. Det er seriøst. Det kommer også an så meget cayennepeber, der kommer i nu. Jamen det har Rudolf styr på. Nå, ja, lige præcis. Det er det, der er roligt nu. Det har jeg også styr på. Det kan være det, det går. Det er det, vi finder ud af. Der skal ikke for meget cayennepeber i, fordi så bliver det for stærkt. Det skal bare lige være sådan en lille spicy. Jeg tror, det er fint. Hvis tømt hele låsen af cayennepeber. Nej, jeg har ikke. Der er masser af cayennepeber tilbage. tilbage. Mængder til, når vi har så meget. Hvad du laver? Klø under det. Så skal vi jo egentlig have den væk. Og så lige lidt på den anden side også. Nå, Så skal vi Det er først ind og smelte lidt, jo. Relativt små. Ja, men vente med allerede nu her sidste gang også. Godt, at Jeg tror nu, så rykker vi jo meget stabilt. Jeg tror, det er en god idé at få det ind, og så lige smelte først. Ja, meget for små, heller ikke. Ja, den er varm.
lige tage den anden ud uden gudlav. Jamen er den overhovedet klar til at... Sådan nogle ting laver jeg hele tiden. Men den må ikke så særlig varmt noget. Den er slet ikke klar til at putte noget i. Nu er stolen skulle lige gå i stykker. Ja. Det er ikke lige verdens bedste stole. Det er det der. Så laver vi lige en manuel suge. Ej, fuck. Vi hopper ind her. Problem. Det var lige klemt. Hvad så? Bacon. Bacon. Nice. Skal vi have et close-up, hvor du siger bacon? Må I søge? Okay. Jeg vil sige. Nej. Det skal jo vende. Protein skal jo karamellisere, så det tager lidt tid. Og så skal bacon dejligt nice. Og skal på den anden side. Simon, du bliver så overrasket over, hvor nice det smager. Det tror jeg gerne. Det lyder så... Jeg skulle heller aldrig smagt før det. Det lyder så klamt, og vi tænker også bare, fuck mand. Så vi laver kun en lille portion. Kan man altså bare ikke... Og det smagte så nice. Ja. Virkelig awesome. Jeg kan godt forestille mig, at der er lidt sødesmag, og så er det den salt, og så hedder spicy til afslutning. Ja. Blev du træt af at stå og bruge den der? Vi lader os overraske. Skal vi ikke sige det på den måde? Det er det, vi gør. Jeg glæder mig meget til at... Få det igen. Ikke kende din kæft. Jeg kunne en gang i år, du får det. Det er vist også rigeligt. Ja, men de mængder der, der er. Næsten så, at den skal smadre det bare for en dag, hvor der smadrer det fuldstændig. Ja. Okay, så gider du fandme heller ikke, at det ikke kan resten over rundt. Jo. Og så ikke så meget på den her side her, tror jeg. Jeg tror, der er rigeligt i bunden. Bare lige så det lige bliver dækket. Bacon. Topping. Det der sukker, det er sådan noget stabilt placeret ovenpå den. Ja, det er jo fordi Niklas han var jo smart og skære klippe hul i den jo. I bunden? Jeg stod og legede med min saks, så for at åbne den der bacon der, så smuttede lige så puff, kom der lige et hul i sukkerposen. Idiot. Nå, der. Står der. Helt ny fucking pose, lad nu være. Kommer til at være ud over det hele. Dejligt sådan noget Lille sukker. fucking møghul her. Er du et møghul? Ja, du er et møghul. Hard møg. Okay. Men det har Go. du. Og det skal bare bruges i morgen. Ja, følg med. Langsomt, for man det går for hurtigt, det der. Og træk den lige ud igen. Det er klart det der. Lad os lige få den herovre. Niklas. Pig candy. No. Jamen, skal vi ikke bare sige share med det samme her? Jo. Og så er det noget med share, vi... jeg kan ikke engang share til Facebook. Nej, det kan man ikke. Mi. Jeg share til YouTube. Så der kan jeg. Det er da gå for alt, så. Det var et no-go. Kom der forbi, mand. Delicious. Tak. Mucho delicates. Wow. Hvad vil I være? Den her portion er bedre. Har han svaret? Han så ikke svaret, men Tobi han lyder, som der ikke har det så godt, så han springer over. Fucking bøsse, mand. Var han ikke på fest? Fredag? Jeg tror ikke, han var. Slår jeg mig armen. Ved Hansi. Men hun har fået en rigtig hårdblæst på. Jeg kører. Der brokker sig over, så vi gerne kommer over. Hvad er der ude? Bacon-kage. Niklas, han er fuld gang. Det bliver man nødt til at gøre. Vi har skidt lidt på forhånd og knust æggene. Nej, du kan ikke nedgradere firmaet på. Nu snakker du ind i kameraet, Niklas. Ja, det er godt. Hej.
Jamen, vi er ved at lave en bacon-drømmekage. På stærk request. En gammel gaffel. Bacon-offer. Jamen altså, jeg kan lige forklare selve ideen i det. Altså, det der basalt er i det, det er bare en ganske almindelig drømmekage med bacon i stedet for kokos i glasuren. Og vi snakker cirka 1,6 kilo bacon. Så en helt pakke. Og så undrer vi så over, hvorfor folk bliver dårlige. Så det vi starter med at gøre nu her, det er simpelthen bare at lave ganske almindelig kage. Jamen det er hytte meget det her, det er helt vildt. En ganske almindelig kage, og så derefter så laver vi så glasuren. Hvordan laver man glasuren? Jamen det er jo sådan set bare ganske almindeligt at lave den med smør, brun farin, lidt mælk og så de der 1,6 kilo bacon. Ja, Kirsten hytter mig til resten af samfundet. Ja, præcis, men altså vi er jo lidt smart her, så vi tager sådan lidt stille og roligt med det der med at tage direkte mængder. Vi tager det bare sådan på gefyl. Okay. Det var et halvt kilo sukker. Ja, ish. En god håndfuld. Har der ikke piskeris, hvor du kan bruge eller noget? Men det tror jeg ikke, det bliver godt til sidst. Det er sådan en meget svag piskeris. Det går sgu ikke helt. Du har det, den lille automatiske. Ja, men den er heller ikke specielt god, altså. Og sådan her, indtil videre. God tyk. Det ser jo godt ud. Ja, det allerede her er det mums. Mam. Ej, jeg tror ikke, det var et halvt kilo. Nej, det tror jeg heller ikke. Jeg skal mere i. Og så er jeg jo været så fucking smart at prikke hul på posen til at starte på. Så det render godt ud. Nu er det i hvert fald ved at være godt tykt det her. Så kan du også lige skrabe kanterne. Ja, det er. Så. Og bunden skal også lige have med, kan jeg mærke. Ja. Sådan der. Guf. Så Næste. halv kilo fucking mel. Hvis jeg skal være rigtig. Ja, det har jeg. Det er også smart at lægge din opskrift der, ikke også? Ja, det er så jeg kan huske. Du har den kigger lige... Og igen tager vi det sådan bare lidt på gefyl. Sådan. Og tage små portioner så. Slap dig af, mig der står til. Til sidst kan jeg bruge kartoffelstamper. Ja, Simon, kan jeg få dig til at tage vaniljesukker og bagepulver? Sådan, mand. Bagepulver. Har I ikke købt bagepulver? Der står kun med lille sukker på den der short der. Christian, din fucking idiot. Har du glemt bagepulver? Christian, du har vundet førstepræmien, men du har glemt at købe bagepulver. Jeg kan slet ikke høre, hvad jeg siger. Der skal sove, for der står på mig hele tiden. Jeg magter det ikke. Har du glemt at købe bagepulver? Bagepulver? Der står ikke noget bagepulver på den der lap der. Der er ikke noget bagpulver for lappen. Nej, hvorfor er du ikke kommet ned? Jeg stod og læste den op. Nej. Idiot. 0 bagepulver. Kan vi lave det her uden bagepulver? Nej. Afsted. Skal jeg hæve? Så skal vi have et eller andet sted. Jeg har været afsted. Det må være manden, der har glemt at skrive det ned. Jeg tager ikke nogen blame for det der. Jeg så stoppet hyttemark køkken for det. Så det bliver meget underligt galt der. Jeg tror godt, det kan lade sig gøre. Vi improviserer. Ja. Putter noget krydderier i stedet for. Bagepulver Det bliver bare ikke så tykt nu. Ja, Ja, bagepulveren er kun med til at hæve, jo. men det er ikke så Det er tykt. meget. Man kan bruge alternativer det til bagepulver, så som. Og Bacon. det er den der. Du tager det Bacon. Gær. Der er også noget andet, hvad fanden. Bacon fedt. Det får altså ikke en kage til at hæve. Jeg tvivler også stærkt. Har du noget gær? Nej. Jeg er sgu ikke lige sådan en, der har gær i huset. Normalt vil jeg Men ikke man skal kan have. bruge kolorit i stedet for. Ja, det gør vi. Nå. Og med hele hvidløg. Barbecue oil. Og laver der en lille nitte det der. Vand. Og så ledes jeg det ud indtil videre. Det ser godt ud, hva'? Har du vaniljesukker i? Nej, ikke nu.
Har du bagpulver i? Ja, det må du gerne. Der skal være... Så man er bagpulver i? Et godt drøs i hvert fald. Start af. Meget skal der i, eller? Nice. Nej, det er vist okay, det der. Der er ikke noget mod at købe noget bagpulver. Jeg kan udfordre nogen. Kører du? Der er ikke nogen, der har nogen bil. Så lader det. Jeg har ikke nogen bil. Ingen bagpulver. Fuck it, den prøver sgu bare. Altså... Ingen med bagsværk uden besvær, så det er fint. Vi kører den. Så smager den dobbelt så godt. Ja, vi kører den. Det er så ikke første gang i dag, at vi har fundet ud af, at vi egentlig mangler noget. Vi skal have noget smeltet smør. Smelt noget smør for satan. Ja, kom med smør. Køleskabet. Også en. Vi skal faktisk have det hele af det her. Skal lige lidt fra. Jeg skal have det hele. Jeg skal have mega meget til kartoffelmosen. Ja. Hvad fanden er det? Skal du have 500 gram smør? Har du set det? Det sagde jeg jo. Men så tag halv bacon for det smør. Ja. Vi gør det sgu. Det er fint. Ja, selvfølgelig. Nå. Igen så bliver der improviseret lidt. Vi har åbenbart ikke købt nok smør. Og en skål, en plastikskål, så tager vi bare en mikro. Så det vi gør nu, det er, at vi har lidt bacon fedt til over fra dengang vi stegte her til morges. Det hælder vi vel bare her i. Nam. Der er også lidt bacon i. Der er fandme lidt god smag i den. Jamen, skal vi bare lade steg? Har du en sig? Har du en sig? For sanden på det. Nej, jeg har det også med. Ja, det kan vi ikke bruge. Det er ikke for. Vent nu lidt, der kommer lidt smør med dig igen. Hvor meget skal du bruge, siger du? Men jeg skulle bruge en halv kilo. Det får jeg. Nej, men så giv mig halvdelen. Ja, så får han altså noget baconfedt i Du får også. lidt mere end halvdelen. Men altså, kan du bruge nogle alternativer til... Har du noget vinkel smør nu? Nej, du har Har du ikke en vinkel smør? Nej. Har du ikke ingenting eller noget? Nej. Jo, han har Bacardi. Jeg har noget Bacardi Ras. kan det bruges? Jeg er ikke sikker. Vi kan prøve. Bacardi Rash i kartoffelmos, det skal du nok smage godt. Jeg er ikke sikker. Nej, det tror jeg sgu heller ikke til. Mums. Det var kaffe, kommer. Ruller fisk Ja, det lige er om begyndt at blive noget tykt junk. Smid smør. Har du aldrig prøvet at smøre smør? Bare stop det ned i Det bliver da halvt tykt, det der lort der, hva'? Ja, vi skal da også lige noget smør i. Det bliver altså lidt tæt på, gør det? Ja, men det gør ikke noget. Vi har lige din øregang. Hold da op. Ja, hvor er de der skænke, når vi har råd for? Ring til Helling og siger, at han skal komme herop. Og så skal han lige ned og hente noget smør, noget bagepulver. Ja. Ja, tykt der. Det skal godt. Ja. Og så skal vi ringe til René og høre, om han... Lige lidt smør i først, ikke? Og vi skal have noget mælk i, det er rigtigt. Mælk. Ja, mælk og smør. Har du mælk? Hvor meget mælk kan du bruge? Jeg skal bare bruge 4 deciliter. Okay, jeg skal Så du skal fandme bruge meget. 4. Jeg skal bruge 5 gange. Det er jo alligevel et kilo kartoffelmos regne med. 3 kilo. Ja, 3 Ja, kilo. den tager vi sgu også bare så lidt på gefyl, altså. Ja, nej, det er Ja, kartoffelmos er vigtigt, for den skal være rigtig som... det er fake, ja. Det må sige. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Ja. Homemade potatoes. Yes. Ja, fandme, der findes heller ikke noget, der er bedre. Nej, det er sige Og så hvis du så sætter toppen over i, så skal der faktisk et råt æg i også. Ja. Og så så med lidt persille i også. Ja. Sådan hjemme. Og så er det Håber ikke, det kan egentlig snakke om. Nej, det er kartoffelmosen, vi snakker om nu. Nej, persille i kagen. Jeg ved sgu ikke hvad det. Jeg tror, jeg er meget skeptisk over for det der varme baconfedt og sådan noget i. Ja. Altså, jeg vidste godt, at bacon ikke kan bruges til meget mærkeligt, men altså, det kan bruges til sådan noget mærkeligt noget, det vidste jeg ikke. Er du sikker på, at du kan have fisket riset? Ja. Nu er den blevet meget tyk igen nu. Det skal den jo også være. Ja, men så kan det være, at det er nemmere at få det fisket rundt. Rundt skide der. Det er jo med det her. Hot and spicy. På en side. Og en hel punkt for i sin. Er du færdig, Christian? Det ser da smeltet ud, det der godt, ikke? Ikke helt. Men jeg står ikke bagpulver på listen. Nej, det er fordi, der er nogen, der glemte at skrive det op. Der er ikke nogen, der sagde det. Jo. Jeg sad og læste op fra opskriften, hvad der kunne bruges. Det var en sovn på der. Hold nu kæft. You fail. Bitch. Jeg spurgte alt andet, og så var der ikke noget. Vi troede, du havde skrevet bagepulver på. Prøv lige at finde listen. Prøv lige at smage på det der med smør med lille sukker i. Prøv lige at smage på den her næste gang. Så finger lige. Kunne være dig.
Sødt stages, du. Jeg tror, vi er fuldstændig idiot. Venter til der kommer smør i, så vil du gøre. Det smager meget ved. Kom med højst sandsynligt til at smage smør. Kommer du med min smør? Altså, det er bare en tung kage, så kommer bacon med. Fuck det. Nej. Han ser faktisk meget godt ud. Meget sjovt, det der skum, der ikke er kommet, der er jord på overfladen af skummet. Sådan, mand. Ellers så skrab det væk. Nej, kan det være, man. Kan en skummeske? Nu må jeg hellere kommentere den, når jeg kommer hjem, så jeg kan redigere den i noget. Det fungerer dårligt. Niklas. Nå? Jeg må hellere kommentere den her video, når jeg kommer hjem, så jeg kan redigere den i noget. Mango. Kommer smøren, sgu. Så kommer smøren. Smør, der gør. Ja, der er. Uden smørelse, ingen gørelse. Jeg skal lige lov for, at der kommer noget valler i det. Er der kommet bacon i nu? Nej, der kommer ikke noget i. Hold da op, det lugter godt nok at smelte smør. Sjovt nok. Og her har vi en svedende kok. Ja, den glinsende bacon-kok her. Her har vi en anden fedtende kok. Altså når vi ikke har, når der ikke er bagebulver i, så kan vi godt tage en tyndere form og smide den i jo. For så får vi stadigvæk en tykkere kage ud af det. Det er rent nok jo. Skal man bare længere til jorden? Ja, Der var ham der havde det der lyseflag, idé. Manden med kraftig overskæg. Med Berlinskægget. Så. For nasty, det der. God dej. Den er kun noget giftig, den dej, den er. Giftigt, der er ikke noget Hvor mange kalorier skal vi sige, der er i den der bombe, ja? mindre end pizza, højst sandsynligt. Mindre end en pizza. Der er en pizza per 4 gennem per bid. Altså, der er ikke noget bacon i nu. Men det kommer der jo. Har du noget bag og papir ind i det? Men vi sætter det ned i en form. Ja, du skal stadigvæk tilbagepapir, for ellers så hænger Der det skal bare ikke, der skal ikke bacon i. Nej. Sikkert. Ja, for det bliver bare bagt, så bliver det Vi ikke får den stegt. aldrig ud af bunden, så. Jo, er du Så sindssygt. skal vi smørbunden først. Det gør vi også. Hvad? Det er bacon, der skal ovenpå. Det skal være smuldre, skal det ikke? Jo, det skal være crust, og så skal det... Det skal steges og køles ned bagefter. Ja, det var en god idé. Kunne det Men være? den her, den skal jo have 20 minutter i ovnen, så skal den køle af først, inden at glasuren skal på. Ja. Så den her, den skal bare i ovnen, og så stå der og lege med sig selv. Rudolf, du har det varmt. Nej. Han har nok ømme i armen. Så tror jeg sgu, den her, den er ved at være klar til at gå. Ja, den ser meget go and ready out. Så er det kun baconfedtet til stivelse. Ja, den tror jeg, vi hopper over. Ja, det tror jeg sgu også. Så skal vi lige have smurt en pande eller en form med. Med lidt olie. Nej, sgu da. Smør. Ej, olie. Ikke smør for min olie. Hvad? Ikke smør for min olie. Hvorfor kan du det? Hey, dyt. Hvad er det galt med det? Det var mærkeligt. Ej, Jeg har sagt, hvor at er der der op. er noget straf. Er der noget straf toilettet, Christian? Ja. Er du sindssygt, mand? Du kunne godt lige have sparet de der slipper til en anden gang. Ej, var sorry. Ja, også i den grad. Jeg skal lige slukke. Nam. Rudolf, hvad laver du? Er det din fælte, der er gået amok? Ej, Christian. Niklas, du skal ikke engang begynde. Den holdt ikke sådan der. Jeg går da altid i toilettet rent. Jeg skal lidt til. Ja, vi græder det der med. Kommer lige forbi Jacob, jeg går lige med lån her stadig, og så bliver der bare bombarderet. Jeg gør det rent med. Det var en smule. Hvad laver du, Rudolf? Men det er seriøst, han har gjort det 1000 gange. Lige kom ind i lejligheden, så er det lige at skide, og han kom hjemmefra lige med det samme. Skal man skide, så Skal man skide, skal man skide. Har man ikke toiletpapir hjemme, så er man ikke mere til toiletpapir hjemme. Altså, der er jo For det natten til gulvet selv, så er en hvermands ret, du. Det er en hvermands ret. Men det er ikke dumme. I får aldrig nogensinde det der ned i den der form der. Jo. det er det bare en. Det kommer jo ikke til at hæve, Simon. Aldrig nogensinde det på pladsen i den form der. Hold kæft. Negativ. Negativ. Nigger. Why can he drink so much Så beer? mangler vi kun JJJ. Jeg skal nok redigere det. Nej, det er fint.
I feel shiny. Ja, det er hvor. Ja. Og du har grå hår. Ja, jeg har. Lige her. Ja, lad mig. Og lige her. Jeg skal ikke kigge på min grå hår. Det er fucking trist, at jeg i en alder af 24 er begyndt at få grå hår. Hvorfor? Du har grå hår og høje tændinger. Jeg tænker for meget. For meget bacon. Jeg skulle godt være det for plads. Det kommer ikke til at få plads, det her. Nå, men han er ikke færdig med hele nu. Nej, det er ikke. Den bliver fin. Altså, det er fandme også godt, den ikke hæver ret meget. Hvis den hæver, den ikke kan, men så går det af. Lige starte ovnen her, skal den ikke... Og skal nok. Den skal vel have 225 eller sådan. Der er plads til det sidste også, ikke? Nej, der er sgu ikke. Det Jo, der er. Nej, fordi hvis jeg skal til at stå og jonglere med den her, så... Er det ikke 180 normalt, Niklas? Hvad? Den hæver jo ikke. Sagtens på plads. Hold nu kæft. Den er bare så stor, så den kommer op til at gå ud over siden og ned i. Ja, så skal det der crust on. Ja, så skal der det der fucking bacon over. Der er fandme heller ikke meget at give af, eller? 200 grader. 200 grader almindelig over. Ej, jeg synes, det ser ganske fornuftigt ud indtil videre. Så lidt en bis. Du smager på det, var det ikke godt eller? Fuck, det er sødt, mand. Så kommer bacon tår. Farin og bacon. Den der vanilje crust. Og sådan det. Ja, det er fandme sødt. Det er sindssygt, mand. Jeg skal lige prøve igen ordentligt den der, mand. Og du høler over bacon. Og det er altså det der. Er det for sødt? Prøv at smage. Nej, det Jo, prøv lige at smage. Prøv at stikke fingeren med. Det hæver ikke. Så holder vi dig, så stopper vi. Giv mig en smag. Nu vil jeg deroppe. Kom nu, hvordan finger det er. Jeg skal nok smage det selv. Ikke, så er det bare frygt i stemmen. Jeg skal også smage. Nej, mere. Det skal Det er mere. Ordentligt her. Nikker det! Kom så. Nikker. Min tommelfinger er havnet i munden på den, tror jeg. Nikker. Det er sgu da ikke sødt. Det er sgu ikke sødt. Det er stærkt. Åh, for fanden, det er min læbe. Jeg skal bare smage. Du har bare kage derude over det. Hold for halsen. Jeg føler mig lidt som ham, der smasser den her. Scary Movie 2 der, men der er ham der. Mike Jones. Hvad hedder han? Louis? Okay, hvis du ikke glemmer, Jeg skal ikke til at holde på lukket her. Ja, det kan jeg. Og holde fast. Her Det er en kartoffel. du filme. Min tommelfinger har i på det. Der var lidt andet ramt mine. Jeg kan ikke se noget. Ja, det kan du filme. Men det er bare så, man flytter røgen væk, så det ikke... Ja, så det ikke står direkte på. Ups. Prøv at smage på den, Christian. Nej, det er ikke tænkt. Det er så første del. Prøv at filme vores kommende kartoffelmos. vi skal se The Potato Master in action her. Har du... det har du så. The Masher. The Masher. Skal vi bruge den nu? Ja. Giv den yes. Så Lumberjack smadrer de fucking kartofler. Det har vi noget peber. Ja. Eller så står der også deroppe. Det er kværn. Det bliver smart. Kanel, hva'? Håber jeg ikke. Det er en lortkanel, det der. Se her. Ja, 20. Det er bare sådan noget minesalt. Nu bliver så vådt, så det ikke kommer ud med. Kommer der også bare en ordentlig drøs. En, der kan tage mælken ud. Tomat, kan du også sige? Mælken. Den står her. Der skal bare lige være sådan, at der er en squeeze til, hvad det hedder... Til, hvad det hedder... Crust. Ja. Jeg tror, vi skal have mere smør til det her. Det er bare 200 gram i, det er ikke så meget. Spyt lidt ned. Jeg har noget bacon. Baconfedt. Ja. Hvad med baconterne? Dem skal vi også have rødt i det her snart. Skulle det ikke have, eller hvad? Nej, de skal Nej, overgå. det er rigtigt, ja. Det skal overgå. Det er nice, mand.
Af en eller anden mærkelig grund, så kartofler, så fylder de ikke så meget, når man begynder at mose. Fylder ikke så meget. Kom så stærk, mand. Vis, hvad du har lavet af. Mos. Bacon. Man tager ikke telefonen. Fucking bitch.